sikkert høre og se, så er jeg fuld af røde kinder, og det er godt nok en kold fornøjelse her i Mols Bjerge den 21.12., hvor vi har lavet ceremoni med henblik på at gå ind i den nye tids energi. Og det er der rigtig mange mennesker hele vejen rundt på jorden, som har lavet ceremoni omkring i dag. Så det har været helt fantastisk. Det har også været meget rørende i trance at gå ind igennem denne port til den tid, vi går ind i nu, som vil få en meget stor indflydelse på mange menneskers liv, og i særdeleshed på mit liv, er jeg klar over nu. Og det kan være, at jeg vil dele det med jer på et eller andet tidspunkt. Og det er en meget speciel dag i dag, så jeg er meget, meget berørt af det. Vind i håret og tilbage til mine rødder. Mine forældre kommer fra Djursland, og dem har jeg ikke mere, så det har også været et spørgsmål om for mig at komme tilbage til mine rødder i dag. Og det må man sige, det er en meget, meget stor oplevelse, og jeg er meget taknemmelig for, at det kan lade sig gøre. Så, og det er jo først lige startet nu, så nu må vi se, hvad der sker.